8 koncerter gennem det danske land og sagt rosende ord om mig. Så du her på afslutningen, så er det tid til at gengælde det der, Jakob, fordi du er en fucking legend. Hey, vent, tag det ind. Jeg så en plakat ude foran fra 80'erne, hvor du var konferencier på Grøn. Fra 80'erne. Jakob Haugaard, hver gang jeg har rullet ind til den her omvandrende koncert, når jeg har hørt din stemme, så har jeg bare følt tryghed, familiært. Jeg har følt dig. Du prøv her, og hvad er det her fucking game, uden at miste sig selv for så mange år? Det er specielt. Jakob Haugaard, du er virkelig, virkelig en god mand. Tak for, at du har været med alle de her år. Tak til jer for, at I blev os.